Her er Lille der tænker over hvad han skal lave i dag. Hov, der er en boble. Og der er endnu en boble. Jeg tror lige Ip har fundet på en god idé. Ja, Dino Bubbles. Hej drenge, der er boblefest. Dino Bubbles for kun 10 kroner i Fakta eller nærmeste Fætter BR.